Vil du være med til at gøre en forskel? Så skal du blive en del af vores team i Svendborg Kommune. Hver dag sørger vi for de bedste rammer for livet i hele kommunen. Du kan møde nogle af os her. Jeg hedder Carsten og er ingeniør i trafik og infrastruktur. Vi løser mange forskellige opgaver inden for offentlige veje, så du møder os, når du træder ud din hoveddør. Til at løse de mange forskellige opgaver er vi et team af mange gode kollegaer. Jeg hedder Henrik, og jeg arbejder i Svendborg Kommunes trafik og infrastruktur. Jeg sidder som kørselskoordinator og med til at planlægge kommunens offentlige trafik. Vi er en masse faglige, dygtige kollegaer, som er med til at gøre Svendborg Kommune mere bæredygtig og grøn ude i fremtiden. Jeg hedder Mette. Jeg sidder med driften af kommunens infranatur og grønne områder. Vi er en afdeling med et højt fagligt niveau og et stærkt kollegialt fællesskab. Vi sørger for nogle gode, rekreative områder til kommunens borgere. Jeg hedder Anders. Jeg er landinspektør og arbejder med juridiske forhold inden for offentlige og private fællesveje. Det er et spændende job med stor variation af de opgaver, jeg har inden for mit faglige felt. Hos os får du en mangfoldig hverdag, fleksible rammer og gode muligheder for udvikling. Alt sammen inden for rammerne af et stærkt fællesskab. Det gør vores arbejde lige så sjovt, som det er udfordrende. Kom og vær med.